Hej og velkommen til. I dag vil jeg lave lidt julestjerner. Jeg havde lige siddet og filmet lidt, men så opdagede jeg så, at jeg havde filmet på en forkert måde. Så jeg må bare lige i gang igen. Det jeg bruger, det er, at jeg bruger almindelige kopipapir. Det er bare de der tynde nåder der. Jeg bruger en ruller. Så har jeg så min jelly plate her. Og jeg har Distress, Peel Paint og Forest Moss. Dem kan jeg rigtig godt lide i farverne. Jeg har så igen Distress Oxide. Det er Aged Mahogany og Candle Able. Dem kan jeg også godt lide i farverne. Når man arbejder sammen med dem. Jeg har så nogle af de her. Vi skal have ind i blomsterne. Jeg kan ikke helt huske, hvad de hedder, men jeg mener, det er sådan nogle med nogle flyer eller sådan noget. I den stil. Det er nogle, jeg købte for meget, meget længe siden, fordi jeg tænkte, at jeg skulle have lavet nogle blomster. Men jeg er ikke så lærenem angående blomster. Det indrømmer jeg gerne. Det er ikke lige min spidskompetence. Så har jeg allerede skåret nogle ud, og jeg har embosset nogle. Det jeg har skåret ud med, det er den her gamle sag her. Og den hedder 65 82 61. Og jeg ved ikke, om den kan købes mere. Og så er der en embossing folderen her. Og den købes ved siden af, og den hedder 66, 21 og 98. Sådan der. Og så har jeg noget ganske almindeligt, eller jeg har brugt ganske almindeligt akvarelpapir, som man kan købe enkeltvis. Og dem har jeg købt hos Hobbybåden. Nå, men lad os prøve at lave dem her. Det jeg gør, det er, at jeg putter sværten ned først her, og så kører jeg den på. Sådan der. Og så skal I lige være opmærksom på, når det er, I laver det her, så den farve, I lægger nederst, det er jo den, der kommer til at være øverst på papiret. Så det vil sige, lægger man flere lag på, så vil den lyse side, så vil det lyse her, det vil være opad. Men lad os prøve at lige lave det her, så I kan se noget sjovt her. Jeg gør lige mine blomster her lidt våde. Sådan der. Og så havde jeg også taget et andet sæt her, som jeg ikke fik gjort vådt. Men det prøver lige at gøre våd her. Sammen med det her. Jeg sprøjter bare lige en lille smule vand på. Sådan der. Der kom godt nok lige lidt meget derovre på den her, så kan man så lige duppe lidt. Hvis man føler, at man fik for meget vand på. Sådan der. Og så lægger vi det på her. Og det gør, at vi lige skal lave et lag mere her. Og det er en god idé, hvis man lige lader sværten lige lufte lidt. Og hvis der I bruger akvarel, eller ikke akvarel, hvad hedder det? Hvad hedder det? Det hedder hvad er det nu, det hedder? Malingen der. Akrylmaling hedder det der. Så skal I lige huske også, at det skal nå at tørre, inden I påfører næste lag. Så jeg har allerede på at lave et pænt stykke papir her. Fantastisk.
Nå, så skal jeg bare se her. Så tager vi dem her og lægger på. Og lige dupper dem ned på. Her. Og fik jeg nok det rykket lidt for langt hen. Skidt pyt med det. Vi gør bare sådan her. Ja, det gør ikke noget, der kommer på modsat side, fordi vi skal også have farvelagt bagsiden. Det gør ikke noget, at de kommer ud over kanterne, fordi vi sværter også kanterne til sidst. Det gør ikke spor. Nej, Lucy. Lucy. Jeg beklager lige den her høje lyd her. Lucy, kom her. Nej. Lucy. Et øjeblik begynder min anden hund også det. Lucy, der er ikke nogen. Nej, kom her. Kom her, skat. Kom her. Der er ikke nogen. Kom her. Kom. Kom her. Godt, Sofus. Det er godt, skat. Det er godt. Det er godt, du er dygtig. Og så tager jeg et stykke papir og lige lægger ind over. Imens det lige ligger tørre der. Skal I bare se noget sjovt her bagefter. Jeg beklager meget, at I kan se den lampe her. Men det er heldigvis ikke noget, der skinner helt op i ansigtet, så man bliver blændet. Heldigvis for det. Skal I bare se. Så har vi lige lavet noget papir her. Også helt eget lille præpapir. Er det ikke fantastisk? Eller man kan bruge det til meget andet, hvis det er det, man har lyst til. Så. Nu er farven altså lidt lysere på jeres skærm, end de er i min hånd. Den er altså lidt mørkere i min hånd. Vi skal prøve at se, om vi kan trække resten af farven af. Hvis det kan lade sig gøre. Og som I kan se, så kommer der nogle hvide klatter ind imellem på papiret. Det er fordi, nu havde jeg kørt den igennem en gang. Og der sidder sådan nogle små fnuller hernede i. Papirfnuller. Det er lidt irriterende, men sådan er det jo. Skal vi prøve at se, om vi kan gøre det her. Så vi kan få resten af. Se så her. Ja, det er ikke fantastisk. Jeg synes, det er så sjovt, det her at lege med. Det er helt vildt. Jeg elsker det. Det må jeg nok sige. Det gør jeg virkelig. Nå, men så tænker jeg så lige, at vi skal proppe et løst lag på her. Og så ruller vi lige. Sådan der. Den er jo lige den her om her. Vi har det overskydende farve af. Og det er utroligt så meget farve, der ingen taget er, ikke? Fordi nu har jeg da stort set fået farven på hele mit papir her. Det er ret imponerende, synes jeg.
Og alligevel sidder der stadig noget på. Utroligt. Så lader vi lige den her lufte lidt. Sådan der. Og så tager vi den her. Sådan der. Ikke mere end det. Og så kører vi den henover. Sådan der. Oh. Sådan der, så tager vi lige lidt vand her. Sådan der. Og så putter vi dem her på. En lille lin op her. Jeg synes, det er så imponerende, at man kan få det til at se ud af så meget, når man bare putter det på en Jill plate. Det er helt vildt. Altså man kunne jo godt bare sidde og sprøjte det ned på, eller proppe det på sin glasplade og proppe det på, hvis det er det, man havde lyst til, ikke? Det er jo helt op til en selv, hvordan man gerne vil. Nu synes jeg bare, at det var en sjov måde at lave det her på. Så tager vi lige et nyt stykke papir her. Og det er som sagt ganske almindelig kopipapir, jeg har brugt her. Jeg tror, det hedder 80 gram eller sådan noget. Ganske almindeligt. Så. Her kommer der boblenuancer også ned i. Jeg synes, det er så sjovt. Så får de en masse nuancer nu. Og jeg skal lige sige, at de er altså meget mere mørke, end I kan se her. Det har han ikke fået ret meget om. Det gør ikke noget. De tager bare sværten bagefter. Jeg synes, de er så flotte. Helt vildt flotte. Og så tager vi lige det samme stykke papir her igen. Og trækker vi lige resten med her. Og som jeg var inde på, på den anden film, jeg har lavet, det er, at nogle gør dem rene, og nogle gør ikke. Fordi så har man stadig nogle nuancer efter andre farver. Og lige sidder her. Hammer godt ud. Det synes jeg altså. Det er helt vildt. Lad os se, så tænker jeg. Nu skal vi næsten have fjernet den der. Så jeg tænker lige at proppe noget vand på her.
Og se om jeg kan få alle de der nullerduller med af. Inden jeg lige pakker den væk. Kan I se tiden? Den er okay. Det er lidt svært at få af. Men man kan jo gøre det så godt, man nu kan. Der er lige nogle hår også. Dem prøver mig ikke særlig meget med at have i. De laver afmærkninger nede i. Jeg ved ikke hvorfor. Så tror jeg, jeg har dem alle sammen. Sådan der. Og så havde man jo en rød en her. Men den gider vi ikke igennem. Så tager vi bare lige et stykke papir. Den står set tør og fin og ren. Så behøver vi faktisk ikke at gøre mere ved den nu. Jeg skal bare lige have mit plastik på her for at beskytte den så godt som muligt. Så tager vi den af her også. Så kan vi lægge den væk. Og så har vi masser af papir her. Sådan der. Så kan vi bare lige lægge den anden vej her. Så har vi allerede dem her. Er de flotte? Så tager vi bare lige den mørke sværte her. Og den, der hedder H. Mahogany. Og så tager vi dem bare ud i kanterne her. Og det behøver ikke at være noget helt vildt eller noget. Men bare lige for at få de hvide kanter af, og nu glemte jeg farven på den anden side, kan jeg se. Så vi laver bare lige et hurtigt trick. Men normalt vil jeg så også farve dem på den anden side med den der jelly plate. Nu skulle nogle af bladene jo også her have været grønne. Det skal vi også lige huske. Som sagt, bare lige for at vise, at man også sagtens kan lave julestjernerne med en jelly plate. Og man får jo nogle flotte nuancer ned i. Man skal bare huske lige det der med enten at spraye på papiret, eller så skal man bare lige spraye på selve den der jelly plate. Man kunne nok også godt gøre det sådan, at man sprøjte bagefter, og så løfte det med noget papir. Det kan man nok også godt gøre. Og så når det er, man har embosset det, så kunne man jo til sidst lige gøre det, at man lige tog måske noget guldboks
og lige propper på, hvis det er, man har lyst til det. Men det har jeg ikke lige lyst til på dem her. Jeg har ikke lige lyst til at have guld på. Ikke i dag. Men det tror jeg også, der er mange andre, der har lavet filmen med. Jeg kan ikke engang huske, om jeg selv har lavet en med den her julestjerne her sidste år. Det kan jeg faktisk ikke huske. Der må I lige bladre tilbage. Og se. Eller kigge ind i gruppen. Perlscrap. Og husk endelig at dele filmen her. Det vil jeg blive super, super glad for. Og en thumbs up. Og så lige tryk på den der hedder abonnere. Så vi kan blive nogle flere her på kanalen. Det kunne være dejligt. Det er så var den her, der ikke havde fået ret meget, så gør man bare lige sådan. Det er okay. Det gør ikke spor, at man gør sådan. Sådan der. Det er det røde her, så skal vi lige have embosset dem en gang. Så der tager vi lige min maskine her, sætter den bare lige her ude siden. Jeg skulle også have farvelagt nogle af de der blade der. Måske skulle vi lige have gjort det først. Nej, det gør vi bagefter. Det gør ikke spor. Og så er det bare med at få lagt den rigtig ned i hylset her. Og der skal man have den sorte tekst, den skal vippe sig op af, og så skal man lægge den ned her. Jeg lægger dem bare lige hurtigt på. Hvis jeg ellers kan se, hvordan de skal ligge. Det er ikke altid lige nemt. Skal jeg lige hilse at sige. Det var den her, den driller. Sådan der. Og normalt er det jo også sådan, at der skal være, en enkelt en, også inde i midten. Men den gider vi ikke at bruge. Se, det går hurtigt. Se. Der går sådan nogle fine kanter herpå. Der er lidt næste her. I kan bare spole videre, hvis I gider at kigge på det. Det er okay. Jeg er lige straks færdig. Man kan bare lige at køre en enkelt gang mere igennem. Og havde jeg jo heldigvis lavet de hvide først.
den er godt nok svær for af. Man skal endelig passe på. En god idé, det er måske ikke at have dem for våde, når man putter dem på. Fordi så kan de godt risikere at måske gå i stykker. Vi tager lige den sidste på her. Det var ikke den, der hørte til det i hvert fald. Den er der. Nej. Den er der. Sådan der. Det er godt nok lige lagt skæv på inden i her, kunne jeg se. Det skal man passe på med. Fordi så kan det også godt blive lidt grimt, synes jeg. Sådan der, tror jeg. Så det er meget rigtigt ud. Så. Ui. Kan vi lige sidste gang igennem her. Sådan her. Sådan der. Sådan. Så skal vi lige have. En til af de der. Nu kan vi lige tage den røde her på. Så har vi bare lige den røde her. Og lige giver, så den ikke er for hvid. Sådan der. Der. Og den der. Sådan der. Oh, det hele der bare så. Så tager vi lige den mørkegrønne på her. Jo. Og den tager vi så på to af de her. De skulle nok have været malet inden alt det her, kan I nok se. Men bliver der grøn i det? Men det er bare med at få puttet en masse farve på. Så tager vi den her over. Og det gør faktisk ikke noget, der lige kommer lidt også på de andre blade. Ikke at der skal noget på helst, men det gør jeg ikke noget. Så tager vi den næste her.
har godt nok rykket sig, kan jeg se. Det var lidt sødt. Sådan der. Og så putter vi lige lidt af den lyse på. Hov. Jeg skulle proppe sådan en bog her først. Og vi skal lige holde øje med tiden her. Tiden er ved at løbe fra os. Det var også bare fordi, jeg skulle starte på filmen på opera. En pyt med det. Sådan der. Og de hvide, der har jeg så bare tænkt mig, at man bare lige gør sådan her. Kun lige ud i kanten her. Så kunne man selvfølgelig bare lige gøre det på den rigtige side. Man kan jo også bare bruge nogle af de der fingerdutter der, til at farve med, hvis man gerne vil det. Bare se, nu lægger vi lige to af dem væk. Så beholder vi to her. Så laver vi bare lige. Der er en vej her. Laver vi bare to sæt. Side. Nej, det er da den her side her. Jeg ved ikke lige, hvor den stoppede henne af, men i hvert fald, så har vi fået lavet dem her. Så ser jeg, om vi godt kan få et lille stykke papir her. Så vi har de grønne og de røde her. Sådan der. Og som jeg var ved at fortælle, da jeg opdagede, at den var gået ud, så kan man også bruge sådan en sort måtte her, i stedet for en boston. Og der gør man bare det, at man lægger den ned her, og bruger den store dem her, og bare lige kører dem ud. Man skal bare være lidt forsigtig med det. Ikke trykke for hårdt, som jeg lige gjorde der. Sådan der. Sådan der. Sådan der, så har vi også de grønne her. Det er først på den her, den er gået nogle stykker her. Sådan. Og så har vi dem her. Putter vi bare fire i hver. Sådan der. Hold da op, ja.
Sådan. Så det vi gør, at vi starter lige med at lime dem sammen. Det kan være, at vi lige skal lave hul i først. Der hvor det er, vi tænker, at vi gerne vil have dem. Der. Der. Her, hvis det er det, man har lyst til. Sådan der. Samme gør man også med den herovre. De ligger dem sådan, som man gerne vil have dem. Jeg kan godt lide, at de er så meget på skud som overhovedet muligt. De helst ikke ligger for meget oven på hinanden. Det er for eksempel. Sådan der. Tager vi dem her. Bukker sammen her. Og nuller den her godt sammen her. Putter lim på. Hvis ellers gider komme noget lim ud. Og jeg har ikke lavet hullet stort nok. Jeg fjerner lige et papir ned under, så jeg får lavet huller i det. Eller så kan man lige tage. Den her. Den er lidt større. Det er sådan en dejlig syl, jeg har til, når jeg skal lave mine bøger. Sådan der. Og så løfter jeg bare lige lidt op her. Lige putter en klat lim ind rundt omkring. Sådan der. Jeg rykker bladene, sådan som man gerne vil have dem. Sådan. Og så kan man jo så lige gøre sådan her. Og så synes jeg altid, der er for meget her. Så der vil jeg godt lige have klippet noget af det af. Og så spreder jeg dem lidt ud. Går op med lim rundt omkring her, så det kan holde på det. Og jeg holder dem her nede samtidig med, at jeg gør det her. Det vil sige, at jeg holder nede her. Med fingrene her, og så lige lægger dem ned her. Sådan, så har vi en fin julestjerne her. Den ene, skal lige have noget af det her røde af her. Jeg skal så lige have lavet hullet lidt større her. Jeg tænker, fordi de her de ligger rigtig, rigtig flot, så jeg lægger lige lim inde på her, inden vi gør noget som helst. Sådan der.
eksempel lige godt ned her. Og så laver jeg de huller lidt større. Sådan der, det er et rigtigt. Og så tager jeg igen den her. Vi bukker dem sammen her. Og så drejer jeg dem lige rundt. Putter de lige på. Bare lige for at få dem til at lige holde lidt sammen hernede. Hvis det ikke er med igennem. Og det gør vi så nu, så jeg kan igennem her, trækker dem ned her. Så kan man sagtens lægge den ned sådan her, hvis man gerne vil det. Men som sagt, jeg synes de er alt for lange. Så jeg klipper dem lige af, og jeg holder stadig hernede på den her. Så sætter jeg bare lige en finger på. Sådan der. Og så bipper jeg dem lidt ned. Bare tilfældigt, ikke noget nummer og noget. Og så putter jeg lige lim på ind under her. Og lad det bare lige ned et øjeblik. Det vil de ikke. De vil ikke lime. Prøv lige at putte noget lim oven på dem også. Sådan der. Får de nogle røde farver at smage på. Sådan der. Så har vi. To rigtig fine julestjerner. Kom der lige på. Sådan der. Og så kan man bruge dem til, hvad man nu har lyst til. Man kunne også godt lade være med at have dem her. Så man bare har den i den her størrelse her. Hvis man bare gerne vil have det på et kort eller et eller andet. Og så kan man have dem i den her størrelse her. Så rigtig god fornøjelse. Vi ses. Hej hej.